Velkommen til video nummer 5 om syre- og basekemi på B-niveau. I denne video skal vi snakke om amfolytligningen, så det betyder, at vi skal udlede den og snakke om dens begrænsninger, og til sidst også anvende den i et regneeksempel. Så amfolytter er nogle stoffer, vi har kigget på før. Det var jo stoffer, hvis karakteristiske egenskab var, at de både kunne reagere som en syre eller en base. Og det er der mange stoffer, der er. Vi snakker om vand, som er lidt mest kendt med dens autohydronolyse, men derudover så er aminosyre og forskellige afarter af polyhydronede syre også amfolytter. Og når vi mener afarter af polyhydronede som syre, så er det altså fordi, at når man har polyhydronede syre, så når den smider nogle hydroner, og undervejs så vil der være nogle produkter i den række, som både kan reagere som syre og base. Et eksempel har vi for eksempel hernede, som vi også havde i sidste video med kulsyre, som altså har syreformen her, kan smide en hydron, lave oxonium, og så lave den her hydrogenkarbonation, som altså er en amfolyt, fordi den kan jo, man kan sige, både reagere tilbage i ligevægten her, og altså optage en hydron, men den kan også smide en hydron i en syrereaktion med vand, og så lave karbonationen her som baseform. Så det vi vil i den her video, det er, man kan sige, at kigge på opløsninger, hvor i der kun er amfolytter. Så det vil sige, at som udgangspunkt, der ser vi altså på opløsninger, hvor der kun er amfolytter og ikke nogen af den sådan korresponderende syre og basepar. Det bliver selvfølgelig dannet, når sådan en ligevægt indstiller sig, men vi prøver at tage udgangspunkt i, at der kun er amfolytter i til at starte med. Så det vil sige, at hvis vi har en opløsning kun bestående af amfolytter, så må der være forskellige mulige reaktioner. En reaktion kunne være, at amfolytten kunne reagere med vand og så optage en hydron, går over på sin syreform og så lave noget hydroxid. Den kan også lave, man kan sige, en syrereaktion, hvor den smider hydron hen på et vandmolekyl, og så bliver det sin baseform. Men som det så også er muligt for lige præcis amfolytter, der kan man også godt forestille sig, at to amfolytter kunne reagere med hinanden, sådan så at den ene afgav en hydron til den anden, hvormed den ene vil blive til syreformen, og den anden vil blive til baseformen. Og det er så uden at, man kan sige, bruge noget vand overhovedet. Og hvis vi har de her tre reaktioner nede i sådan amfolytopløsninger, så kan vi se, at den nederste her må være den, der forekommer langt mest af de to andre. Hvis det altså er sådan, at amfolytten vi har både er en stærkere syre og en stærkere base end vand. Fordi vi har jo kigget på før, at når man tilsatte f.eks. en stærk syre ned til et puffersystem, så reagerede den stærke syre med den stærkeste base, der var. Og man kan sige, brugte den op først. Det er sådan set også det, der sker her. Så hvis man altså har en amfolyt, der er både stærkere som syre og base end vand, så i stedet for, at amfolytten går ind og reagerer med vand, så går den ind og reagerer med sig selv, fordi det er altså, man kan sige, hvis den skal reagere som syre, så er det også den stærkeste base, der er tilfældet her. Så det betyder, at vi kan antage, det er det, vi gør, når vi laver amfolytligningen, at det kun er den her reaktion, der sker. Så de to andre her sker så lidt, at dem ser vi bort fra. Når vi gør det, så sker det meget smart, at vi kan se, at den eneste måde, vi kan få dannet noget af syren og basen på, det er ved, at man kan sige den her reaktion. Så det betyder, at forholdet mellem syre og base må være, at koncentrationen af de to er lige store, fordi forholdet her jo er 1 til 1. Det skal vi bruge lige om lidt. For det vi så gerne vil, det er, at vi vil gerne udlede den her pufferligning, som vi forhåbentlig kan udregne nogle pH-værdier i de her amfolytsystemer. Og vi starter lidt random med bare at lade os sige, at vi kigger på syrereaktionen, eller syreformens reaktion med vand, så den laver en amfolyt, og amfolytens reaktion med vand, hvor den så laver en base. Og lad os prøve at skrive de to KS-værdier op, og så gange dem med hinanden. Så lad os se, hvad der sker. KS-værdien for syren må være amfolytformens koncentration gange oxoniumkoncentrationen divideret med syrens koncentration, der er vi her. Og KS-værdien for amfolytten må være koncentrationen af baseformen gange koncentrationen af oxoniumioner divideret med koncentrationen af amfolytter. Så den har vi her. Og de to, dem tager vi altså gange med hinanden, og det betyder, at vi kan sætte dem på en fælles brøkstreg. Og det vi kan se her, det er, at amfolytkoncentrationen optræder både over og under. Så det betyder, at den kan vi se, det kan gå ud med sig med hinanden. Så har vi en lidt simplere ligning. Så har vi den her. Men det vi jo lige kiggede på var, at i vores systemer, der var koncentrationen af syre og koncentrationen af base jo lige med hinanden. Så det vil sige, om man vil, kan vi sige, at det her koncentration af base, der kunne vi i stedet skrive koncentration af syre. Og så kan vi se, så kan de to gå ud med hinanden. Rigtig smart, så har vi et endnu nemmere udtryk.
Og det vi så gerne vil gøre med det her udtryk, det er, nu vil vi gerne tage logaritmen på venstre side og på højre side af det her udtryk. Så det vil sige, det her er altså logaritmen af Ks syre gange Ks til amfolyt, er lige med logaritmen til koncentrationen af oxonium gange med koncentrationen af oxonium. Og så bruger vi logaritmeregnereglen, at når man har en logaritme af et eller andet produkt, så kan man altså tage og sige, at skrive det op sådan, så man tager hver del af produktet og skriver det som en plusstykke i stedet for. Så det vil sige, at log af Ks og syren gange Ks amfolytten kan blive til log af Ks plus log af Ks amfolyt, og det er altså lige med logaritmen eller log af koncentrationen af oxonium plus log af koncentrationen af oxonium, og det er jo bare 2 gange logaritmen af koncentrationen af oxonium. Der er 2 af dem. Og det vi kan se nu, det er, at vi lidt ligesom da vi kigger på pufferligningen, at vi har nogle ting, vi kan begynde at genkende, fordi vi har jo defineret, at pH er minus logaritmen til koncentrationen af oxonium, og pKs er minus logaritmen til koncentrationen af Ks. Og det har vi jo næsten her. Så det vi kan se, det er, at vi mangler nogle minuser her foran, så det betyder, at de udtryk, vi har her, det må være minus pH og minus pKs, de her forskellige udtryk. Så det betyder, at vi kan skrive minus pKs til syren, minus pKs til amfolytten, er altså lige med minus 2 gange pH. Og hvis vi dividerer med minus 2 hele vejen igennem, så kan vi se, at så går minus 2 ud her, og så får man 2-tal nedenunder her, og så går minuserne her, eller de bliver lavet til plusser i stedet for. Så det vil sige, at pufferligningen, det er altså det udtryk, vi har stående her, hvor at nede i et amfolytsystem, der kan vi altid finde pH ved at tage pKs'en af syren plus med pKs'en af amfolytten og dividere med 2. Det var ret lige til. Og spørgsmålet er så, hvornår kan vi så bruge den her linje, for den havde nogle begrænsninger. Så det man kan sige, der var vigtigst allerførst, det var, at vi sagde jo, at for det her gælde, der skulle der være lige meget syre og lige meget base nede i vores opløsning. Det kan man enten opnå ved, at man laver en ren opløsning, hvor man kun hælder amfolytten ned i. Så har man jo ikke, man kan sige, på forhånd noget af den baseform eller syreform. Men det, der også kunne være tilfælde, var, at man kunne også opnå den her tilstand i et ekvivalenspunkt under en titrering. Så hvis man fx har en polyhydronsyre, og at man når til et af ekvivalenspunkterne her i, så vil man jo kunne opskrive, at det vil være et ekvivalenspunkt mellem en syre og en amfolytform. Og der vil, man kan sige, der vil der jo i princippet ikke være noget på syre eller baseform, der vil alting jo være på amfolytformen, og så vil der indstille sig den her ligevægt. Så der vil man også kunne bruge amfolytligningen. Så er det vigtigt, at amfolytten, vi kigger på, må ikke i sig selv være en stærk syre eller stærk base, fordi så begynder den selvfølgelig at reagere som det, i stedet for med det her fine ligevægtsudtryk. Og amfolytten skulle som sagt også være en stærkere syre og en stærkere base end vand, ellers så ville amfolytten jo hellere reagere med vandet i stedet for med sig selv. Og endelig så skal koncentrationen af amfolytten være forholdsvis høj, fordi hvis den er lav, så begynder man i lidt ligesom vi har kigget på før, at så begynder man at skulle tage højde for eksempel sådan som vands autohydrolyse, når man skal afstemme pH. Så der skal være forholdsvis meget. Godt nok. Lad os prøve et eksempel. Et eksempel på det her kunne være, hvis man tog en opløsning og lavede en, man kan sige, ren opløsning af sin amfolyt. Så hvis man tager natriumhydrogenkarbonat, når man hælder det ned i vand, så bliver det til natrium plus ioner, og så til hydrogenkarbonat ioner. Og hydrogenkarbonat er jo, som vi har kigget på lidt før, en amfolyt. Så lad os sige, at vi gør det. Vi får en koncentration på 0,30 molar. Hvad er så pH i den her opløsning? Så vil vi gerne tjekke, kan vi bruge amfolytformlen? Og så skal vi jo tjekke, er pKb og pKs for amfolytten, er den, man kan sige, at for det første er den, at de er begge to over 0, sådan så man ikke har stærke syre og stærke baser. Og det kan vi se, det er lige. De er begge to svage. Men vi skal også tjekke, at de er, pKs'erne her er altså under vands pKs, både som base og syre, så det betyder, at de skal være under 14, det er de også. Så de, man kan sige, indtil videre, så er kriterierne okay. Så slår vi også pKs'en op for syreformlen, altså for kulsyre, og så kan vi altså bruge pufferligningen, hvor vi tager pKs for syren, det er de 6,7
37 og pKs frem for lytten. Det må være de 10,32. Divider med 2, så får vi altså pH 8,35. Og det, som er lidt fascinerende ved amfolytligningen, det er, at I kan se her, at vi har kun brugt pKs-værdier. Vi har kun sådan slået ting op. Vi har slet ikke brugt koncentrationen med 0,30 molær. Så det betyder, at hvis man har lavet den her udregning med 0,1 molær, eller 0,2 molær, eller en hel molær, så vil man altså have fået den samme pH. Og det er altså en konsekvens af det, man kan sige, den simplifikation, vi har lavet, at det her, det gælder simpelthen ens for alle koncentrationer, så længe de er store nok. Yes, det var det. Den næste video omhandler titreringer af monohydronesyre, og bagefter så er der en om titreringer af polyhydronesyre. Og hvis man vil have nogle opgaver eller nogle quiz, så kan man finde nogle ind på gymnasiekemi.